Yes, god aften. Så er den kvart over fem. God fredag aften og weekend. Jeg har spist, lige spist mad. Du er noget kødbrød og risikar, jeg vil oplukke det. Så jeg kunne se god aftes, min YouTube-penge er på vej. Jeg har ikke lavet så meget derinde, fordi tiden løber fra mig. Jeg prøver at lave en video på dansk om det her anti-tank warfare. Forklare, hvad det er for noget. Men der er 100-200 forskellige link nu, så jeg skal også have tid til, jeg har åbnet den i det Wikipedia. Jeg skal lige tid til at sidde og kigge det igennem. Af hvad jeg skal læse nu, hvad der skal på lister og sådan noget. Det er noget, jeg skal læse nu. Det er sådan noget på min bazooka og sådan noget, jeg fik skrevet ned. Noget granater, bazooka står der, det er også en anti-tanks våben. Om der er noget, jeg skal læse. Jeg kan faktisk godt skrive den der bazooka allerede. Hvis jeg skulle læse noget nu, så skulle det være om bazooka. Lad os lige slette den herfra. Bazooka. Og så skriver vi på her. Jeg vil lige skrive anti-tank warfare. Ja, og så starter nu. Reglists. Og så skriver bazooka der, hvis jeg kan stave til det BA. Z O bazooka. Man kan lave en bar, der hedder bazooka bar. Så den synes jeg, jeg skulle læse mere, men jeg vil også gerne videre. Jeg vil meget gerne videre der til at læse om de der 20 3. generations tank, de der main battle tanks, 20 af dem. Jeg vil hele tiden, der er noget, så propper ind foran det. Så men nu har jeg læst om anti-tank warfare. Jeg skal prøve at forklare, hvad det er for noget. Så jeg har lige fået en sms, jeg skal lige tjekke mine mobiler. Jeg er også tørstig allerede nu, fordi jeg er tørstig hele tiden. Jeg har lige spist også, så det er fordi meget hurtigt, så sidder jeg jo en time eller to foran min computer, så jeg ikke får noget at drikke. Så det er kun godt, jeg er tørstig, fordi mange ældre mennesker, de bliver dehydreret. De bliver dehydreret, fordi de glemmer at drikke, og så sidder de og drikker 2 liter kaffe om dagen og så. Nå, det er sådan små, tynde, ældre damer, de så drikker 1,5 liter kaffe om dagen. Og så drikker jeg ikke noget vand og sådan noget. Men man kan så ikke slukke tørsten med kaffe, tror jeg. Det kan man med te. De drikker te med sukker. I Mellemøsten drikker de sådan noget myntete. Nej, de drikker sådan noget te med sådan nogle mynteblade i og sukker i. Masser af sukker i. Drikker de varmt te. Så slukker man både tørsten plus. Man får lidt kalorier fra sukker. Så, men det er så anti-tank warfare, det er hvordan man laver krigsførelse på de der tanks. Skal de tjekke min mobil? Yes, men at de der første tanks, de så jo dagens lys i første verdenskrig. Man havde brug for nogle våben, de første dukkede op. Man brugte de tanks der til at køre, og der er sådan et ingemandsland, no-mandsland,
imellem skyttegravene, der er sådan en krigszone, sådan no man's land, eller en killingzone. De har brug for nogle pansrerede køretøjer, der kunne køre over det der ingenmandsland, no man's land, hvor der lå pigtråd og skyttegrav og sådan noget. Første omgang begyndte de at skyde på tanksene med sådan nogle store, med store kaliber. De begyndte med at skyde på tanksene med nogle højkaliber våben. Senere så begyndte de at udvikle antitanks, deciderede antitanksvåben. Det gjorde man sådan nok mere omkring 2. verdenskrig. Som en eksperimentel antitanks fra 1. og 2. verdenskrig. De havde antitanks rifler og så sådan nogle molokoktails, det er sådan nogle flasker med brændstof. De brugte det, fordi når man sidder i sådan en tank, så kan man ikke rigtig se noget. Altså sådan en tank i 2. verdenskrig. De kan ikke se, så derfor faktisk folk kan komme helt tæt på dem der. Og så køle, der er sådan nogle usugning til luft og sådan noget. Bare der i gamle dage, så kunne de så bare smide molotov cocktail der, hvor luftudsugning var på tanken, så de blev brændt ihjel ind i tanken. Der var mange måder, de kunne skadegøre, fordi det der kanontårn kan jo ikke skyde på kort afstand, så man faktisk kom helt hen til dem. Og så brugte de selvfølgelig også kanoner, brugte de kanoner til at skyde på. Men de der antitanksvåben blev så først rigtig udviklet fra 2. verdenskrig. Så og fremad, så går vi til 1. verdenskrig med de sådan helt gammeldags tanks, du kan se, de er lavet til, at de skal kunne køre over skyttegrav. Og så der var ikke sådan rigtig kanonløb på, men der var sådan nogle maskingevær på siderne. Dem skød de bare på med nogle højkaliber våben indtil mod lavfødderne, så de gik stykker. Så det er derfor, de der kampvogne er blevet så snede udviklet, sådan at folk ikke bare kan snige sig hen bag på den, og så lige og kravle op på den, og putte en mine på eller sådan noget. Så det er jo, de skal simpelthen tænke på alting, og så folk bare kan overhælde den med benzin eller sådan noget, og sætte i den. Så de moderne tagningstryk, kampvogne, de har sådan noget overtryk i. Så man kan ikke bare hælde noget giftgas hen over dem, eller tårgas og sådan noget. Man kan ikke gaspe dem ud. Man kan ikke bare hælde en masse skud tårgas, sådan det bliver suget ind i. De har vist noget til luft til noget tid, moderne tanks. De har nogle, ligesom en dykke, det er faktisk som form for en ubåd. De har deres egen ildforsyning, dog nok ikke til så lang tid. Så med de så skød de gamle i 1. verdenskrig, skød de så bare på dem, for der havde de bare sådan nogle jernplader på. Og så kom 2. verdenskrig, begyndte de at lave specielle våben, også fly og sådan noget, specielle Stuka-bombefly med nogle højkaliber. Højkaliber, automatkanoner ned under de fly, der kan dykke ned og ramme de tanks. Og så lavede de de der granater sådan specielt. Men under 2. verdenskrig, der havde de ikke de der, der havde man bare almindelige stålarmer, der havde de jo ikke de der komposit, sådan noget multilagsarmer, sådan noget kompositarmer. Man havde ikke sådan nogle materialer. Det var først efter 2. verdenskrig og koldkrigen, de begyndte at eksperimentere med sådan noget avanceret, hvad kalder man det, carbonfiber og alt muligt, hvad kalder man multi? Jeg kan ikke huske, jeg har lige siddet og læst om, jeg kan ikke huske, hvad man kalder det. Jeg kan ikke huske det. Jeg har lige læst om det går over forkurs. Nej, det hedder kompositarmer, det er fordi, jeg gør det på dansk, det her. Det hedder jo to forskellige ting på engelsk og dansk, og ikke det samme, jo. Så jeg skal sidde og oversætte mange ting over mit hoved. Når jeg sidder og læser det på engelsk, så men altså, når de der antitanksvåben bliver kraftigere, når de der antitankskanoner der bliver kraftige, jamen så bliver armoret også bare kraftigere på de tanks. Derfor udvikler de sådan nogle heavy tanks og super heavy tanks. Men der er så også en vis grænse, hvor tunge de kunne være. Man kan jo ikke putte sådan nogle stålplader, der er 0,5 meter tyk,
Så det bare er 200 tons, så nu kan den jo ikke køre jo. Og nu skal den nyes også. Så det så hele tiden været et kompromis mellem, og den der kampvogn skal ikke være for tung. Samtidig skulle den også kunne bruges og komme rundt og forsvare sig selv. Så derfor så havde de forskellige grupper. For eksempel, de havde sådan en light tanks. Så havde de medium tanks og heavy tanks og super heavy tanks. Og det så smeltet sammen, det der medium tanks og heavy, og smeltet sammen til det, man kalder main battle tanks, MBT. Så jeg tror bare, man har de der MBT main battle tanks. Man laver ikke nogen specielt super heavy tanks. Jeg tror, den nyeste, den der M1 Abrams i A2, i den sidste udgave, det vejer 73 tons. De er over 70 tons nu. Det er fordi, det der kompositarmer bliver tykkere og tykkere. De så op i 4. generations kompositarmer, det er så det, der hedder AMAP, som jeg lige har læst om 2 dage siden. Og der var 3. generations kompositarmer, der havde noget med Maxis, eller sådan noget, som jeg også lige har læst om. Og det står faktisk om Mexas, M-E-X-A-X, som står noget for Modular, et eller andet, Expanded et eller andet. Nej, det hedder Advanced Modular Armor Protections, AMAP. Det er det sidste nye 4. generations. Så arbejder de sikkert på en ny 5. generations kompositarmer, for at beskytte mod alle de der antitanksvåben, som der findes et masse forskellige af. Så det er det, jeg prøver at sidde og snakke om nu. Men altså, jeg kan ikke, så skal jeg sidde de næste 14 dage og læse. Jeg vil gerne læse om de der type 2. Jeg kommer nok til at vende tilbage til det, fordi jeg kan ikke komme videre med det. Jeg vil gerne læse om de der 20 moderne tanks. Man hører med medium challenger, 2 tanks og sådan noget. Altså, jeg så ikke sidder de næste 3 uger og skal læse om antitanksvåben, og har ikke læst om Challenger 2 tanks endnu, og nogle af de andre der, så jeg er nødt til at komme i gang med det, og så må jeg vende tilbage til det her, for der kommer jeg altså aldrig i gang. Kommer jeg altså aldrig i gang til at læse, måske læse om main battle tank næste gang, eller i aften her. Jeg er også ved at være træt klokken 5:30 nu, så jeg har egentlig godt tænkt mig bare at droppe det her og komme i seng. For inden jeg får uploadet det her, så går der jo så klokken, jeg skal også se TV-avis. Altså klokken 7 aften, og så skal jeg se nyheder, og så skal jeg kigge på Twitter, og så skal jeg lige kigge på en og kigge på den anden der, så klokken hurtigt 10:11 om aftenen jo. Og hvis jeg skal sidde og genfortælle det her, jeg skulle så have lov til at læse den igennem igen. Jeg har kun læst den en gang. Man skal gøre så, mens jeg bliver afbrudt, plus jeg er træt og sådan noget. Jeg skal også have pauser, fordi jeg er tørstig hele tiden. Jeg sidder og drikker her hele tiden nu. Så jeg bliver nødt til at få noget at drikke, når jeg føler mig tørstig. Men det forstyrrer mig jo hele tiden. Jeg sidder og drikker nu her. Sidder som et eller andet cykelsyg og sidder og suger saft i mig, som om der er et eller andet saftevandspsykose eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så tørstig, men så må jeg jo gå til lægen og spørge, hvorfor jeg er så tørstig hele tiden, jo. Men i hvert fald, de fleste kender noget, der hedder en bazooka. Det er sådan nogle ting, der kom i for 2. verdenskrig, begyndte de at udvikle decideret, det er sådan 2. verdenskrig. Begyndte de at udvikle decideret som specielle fly. Det er nogle Elusine fly. De hedder også sådan nogle Jokers JU-87, som hedder Stuka. Jeg tror, det er dem, der havde sådan en sirene foran, som hylede. De hylede, når de bombede ned. De havde sådan en hylende sirene der. Sådan nogle styrtbomber, de styrte ned mod en tanks eller et andet mål, og så smed de deres granater der. Så. Og det er sådan nogle russiske. Men russerne var jo imod nazisterne, dengang de kæmpede imod nazisterne. Russerne kæmpede med sammen med englænder og amerikaner og sådan noget. Så de lavede sådan nogle styrtbomber, og jeg skal også have gemt nogle af dem der.
Og det nævner nogle af de der styrtbombefly, Junkers J87, og der andet tysk Hensel eller andet. Det er de links, jeg skal have tid til at lige sidde og kigge igennem, og det vil jeg ikke gøre, mens ligesom i går, jeg sad og lavede 8 videoer, hvor jeg sad og kiggede på laserplan. Jeg vil ikke gøre det igen nu, og de begyndte også at putte nogle langsomflyvende Piper J3 Cops, nogle, det er sådan nogle bitte små 2% super langsomfly, og L4 græshopper, det er sådan meget mærkeligt, det ligner sådan en stor græshop med sådan en mærkelig landingssted. De begyndte at putte noget under vingerne, de putte rocket launch.